eyes like you in the blab. Robotic kicking flab or flavor bit of batter, chitter chatter, matter than the Mad Hatter. I bet you buy shit, come by fatter. I got the data, turn your body. Hej, og velkommen til. I dag der skal vi en tur til Street Park, Ringkøbing Skjern. Et sted med skatehal og trial bike baner og klatrevæg snart også. Og det er gratis, og det er for alle. Det glæder jeg mig mega meget til. Så lad os bare få spændt sikkerhedsselen og jappe derud af. Vi ses inden så længe. I guess I'm gonna say Craig Mack with perfect timing. You won't be time for new flavor in your ear. I'm kicking new flavor in your ear. Max brand new flavor in your ear. Så er vi kommet til Street Park, Ringkøbing Skjern. Og jeg står med Jonas. Hej goddag. Hej Jonas. Tusind tak fordi du måtte komme herned lige og se lidt af hvad det er, jeg har hernede. Der er meget, vi går lige en runde. Det gør vi her. Og ser de forskellige ting, der er hernede. Lige nu står vi i skatehallen, som vi kan se. 1000 degrees. You'll be on your knees and you'll be burning, begging, please. Freeze, man's undisputed and deep-rooted. Funk smoke that leaves your brains booted. This bad MC with stamina like Bruce Jenner. The winner takes some MCs for dinner. You're crazy like that glue. That thing that you can outdo my 1-2. That's sick like the flu. Shake 'em down, boy. I flip, boy, all the time. Cause boy, the rhyme you're kicking ain't worth a dime. Seems like there's no competition in this rap world expedition. You come around and knock me out of position. Knock 'em out. No flame, can help a nigga grave. Power packing black, make you see make crap. And here comes a brand new flavor in your air. Lad os træde videre. Herinde, Jonas. Hvad er det så, vi har? Primært kalder vi det for basket og hockeyrum. Ja. Vi har tilføjet bordtennis og en lounge, og så har vi et småspil til de yngste. Yep. Selvfølgelig. Og det er blevet sådan lidt multirum, fungerende som værksted også. Ja. Og det er centralt lidt i huset, og der er altid opsyn alle vejen. Så det er sådan her, hvor meget sker. Det er en base. Selvfølgelig. Skide godt. Ja, for I bygger jo meget hernede. Der bliver bygget alt muligt. Altså, det er så fedt. Vi bygger det hele selv. Ja. Alt hvad vi kan komme til at bygge, det gør vi selv. Det er fedt. Og kan vi komme til det, så er det gerne gratis materiale. Ja, selvfølgelig ja. Så selvfølgelig. vi kan hele tiden holde det økonomiske med. Ja, det er klart. Det skal jo hænge sammen det hele. Det rum, vi træder ind i her, det er også alt muligt forskelligt. Hvad er det for noget? Det her, det er vores trialhal til trialcykler. Den her sådan lidt ultimative cykelsport, hvor det gælder om at hoppe højt. Ja, det er præcis. Og meget teknisk. Ja. En af vores frivillige, han har lige taget en førsteplads til DM i trial. Okay, respekt. Det er hatten til os. Respekt. New flavor in your ear. Here goes a brand new flavor in your ear. Time for new flavor in your ear. I'm kicking new flavor in your ear. Max brand new flavor in your ear. Here comes a brand new flavor in your ear. Time for new flavor in your ear. I'm kicking new flavor in your ear. Max brand new flavor in your ear. Max dope with more hope than the Pope, but for MCs more knots than rope. I'd like to break it down, breaking, forsaken laws of MC shaking with this track that my man's making. MCs will run like a bomb threat. Og den optimerer vi sådan en gang imellem. Ja. Gør den sværere, gør den lidt lettere, så vi kan følge med. Der kan I jo også ligesom tilføje og fjerne lidt rimelig nemt, og det foregår på paller meget af det også, skal jeg se. Det er jo mega smart. Så har vi vores pandafodboldbaner. Ja. Hvor vi også har nogle af Danmarks bedste pandaspillere til, som kommer hernede og så underviser og giver nogle tricks. Respekt. Hvad siger det hedder? Panda. Panda? Ja. Okay. Eller street soccer. Men jeg tror, Panda, det er sådan det handler om at lave tunneller. Okay. Og egentlig at finde det. Selvfølgelig. Så har vi et mørkt rum herinde. Ja. Hvad er det, der er ved at ske derinde? Der kan vi selvfølgelig ikke filme så meget, fordi der ikke er... Du har lys til os. Fedt. Hvad er det, der foregår? Det er næste store tiltag, vi ligesom har gang i. Ja. En klatrehal. Sådan. Det er altså fedt. Og der er skrå væg og det hele her. Og det er jo ikke bare en klatrehal, det er en boulderhal. Det vil sige, at vi klatrer lavt, uden sikring, men der er meter hele vejen rundt.
Okay. Så 360 grader. Nå, så du kan simpelthen klatre hele vejen rundt i lokalet? Ej, hvor fedt. Og lige som det ser ud nu, så regner vi med færdige en gang sidste maj. Ja, fedt. Det er frivillige timer, der bliver ja. så det tager noget tid. Ja, selvfølgelig. Jamen sådan er det jo. Men det tager form, og vi glæder os som små børn til at åbne. Det er lige før, jeg er nødt til at komme ned og prøve det, når det bliver sat op. Ja. Og der har ildsjælpuljen, de har været inde og sparet 250.000. Okay. I den her klatrevæg. Fedt. Vi kunne have købt en kvartvæg derinde til 500.000, eller 250.000. I færdige moduler og sådan. Okay. Så ved at vi har købt materialerne og bygger det selv, så kan vi få 360 grader. Det er fedt. Det er godt, der er nogle ildsjæle, der gider at yde en indsats og gøre noget. Helt perfekt, nu åbner han. Vi har også et yderareal. Ja. Hvad sker der derude? Herude der er meningen, at vi skal have nok en belægning. Ja. Asfalt, beton. Selvfølgelig. Og så rykker vi aktiviteterne ud her til sommer. Kanon. Basket, BMX, skate, trial, parkour. Og så der skal være ramper herude også? Eller hvad? Ja, alt afhænger lidt af budgetter. Og hvad hedder det? Kreativitet? Og kreativitet, ja. Kanon. Jamen, det er sådan en af de næste store på den anden side af sommerferien. Ja. Der kommer der også til at ske det. Og det ene og det andet, ja. Det skal jo hænge sammen det hele. Ja, ja. Når det er frivillige folk meget af det. Nå, jamen var det ikke rundturen, tror du, Jonas? Det tror jeg faktisk. Tak fordi du lige gad at give os en guided tur. Ja, velbekomme. Det var kanon. MCs will run like a bomb threat. I bet, or better yet, make you sweat, getting hotter than the sun get. Craig Mack is the flame that romps from here to Tibet. I break all rules with my action. That the max into MC, stop relaxing. This brand new sheriff that's in town is getting down, leaving bodies buried in the ground. I set up rhymes for a decoy down for bad boy. Watch the MCs not destroy. And here comes the brand new flavor in your ear. Flavor in your ear. Time for new flavor in your ear. I'm kicking new flavor in your ear. Max brand new flavor in your ear. Here comes the brand new flavor. Færdig i Skjern. Og undskyld jeg bander, men det er med et fedt sted. Super fedt sted. Der kan jeg sgu godt, at jeg kunne have slået mine folder som yngre. Og det er i hvert fald 100% at jeg vender tilbage igen. Jeg har aftalt med Jonas, at jeg skal herned igen, når klatrevæggen den er færdig. Det er ikke sikkert, det bliver med kamera, men jeg skal i hvert fald lige ned og gravle lidt. Det er helt sikkert. Der er selvfølgelig nogle åbningstider. Det fik vi ikke snakket om. Men de er i beskrivelsen her nedenunder. Og ellers så kan du se dem inde på deres Facebook-side, der hedder Street Park Ringkøbing Skjern. Og det er gratis for alle. Det er så fedt. Du skal bare komme herned, ikke? Gør det. Det var det hele for den her gang. Nu kører jeg tilbage mod min hjemstavn. Og så må du have en rigtig god dag. Vi ses snart igen. Hej hej.